Bilens hjul er udsat for mange påvirkninger. Snavs og søle, og ikke mindst gloende bremsestøv fra bremseskiver og belægning, der brænder sig fast i fælgene og panelernes lak. Derfor er vand og shampoo ikke nok, hvis de skal blive ved med at være pæne. Sonax Extreme fældrens er syrefri og ætser derfor ikke fælge, bremsekomponenter, hjulbolte med videre. Det er vigtigt, at fælgene ikke er varme, når man sprayer fældrens på. Fældrens må ikke tørre ind. Væsken virker kun optimalt, når den er flydende. Det er vigtigt at påføre fældrens ensartet, og at væsken kommer ind i alle kroge. Undgå at sprøjte på dækket. Det skader ikke, men sparer væske. Fældrens skal have lov til at virke i 3-5 minutter, så bremsestøvet er opløst, inden der skylles af. Skummet skifter farve efterhånden som bremsestøvet opløses. Hvis der er meget bremsestøv på fælgene, kan det være nødvendigt at benytte en fældbørste. Efter opblødningstiden på 3-5 minutter er væsken mørkerød der, hvor der har været bremsestøv. Så må der skylles. Brug rigeligt vand og hård stråle. Højtryk er en fordel, men absolut ikke nødvendigt. Hvis fælgene ikke har været renset i længere tid, kan det være nødvendigt med en ekstra gang fældrens for at komme helt i bund. Benytter man derimod fældrens regelmæssigt, er en påføring nok. Panelerne og den nederste del af fordørene er også tit udsat for bremsestøv, og de kan også med fordel behandles med Extreme syrefri fældrens. Det er praktisk at spraye fældrens på, mens man holder i vaskekøen, når den foregående bil kører ind. Så er opblødningstiden på 3-5 minutter sikret, og så følger grundig afskyldning og tørring jo helt af sig selv. Det er let med Sonax. Prøv selv.